Er det nogen af jer, det er hårdt for? Ikke hårdt derovre. Er det hårdt for dig, Svend? Den nikker han ja til. 3, 2, 1. Svend! Svend! Der skal han have noget gas. Svend! Svend! Fold, Svend! Kom nu, Svend! Kom da, Svend! Aggressiv! Ja, det gør, Svend! Stærkt sving! Kom nu, Svend! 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 Kom nu! Du får så lidt med det rene. Kom, Svend! Du skal sidde efter ham. Kom nu, mand. Kom! Hey, der var en i hovedet der. Tøller ned! Tøller ned! Ja, tak. Han er sådan, han kan bare løbe og sidde med. Godt! Det er kraft, det er godt! Kom nu! Kom nu, Svend! Tag slag! Attack! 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 Attack!